den økonomi, der er i virksomheden, og vide, at de skal bidrage aktivt til, at virksomheden har et overskud, så de kan blive ved med at have et job. Og den er svær, når man har været hele vejen igennem, kan man sige, det danske skolesystem, hvor vi jo i virkeligheden rydder enhver sten af vejen for dem, og de i virkeligheden ikke skal gøre så forfærdeligt meget selv, og kan klage over det, hvis de skal. Det var lige en politisk statement, men det er altså der, hvor i hvert fald erhvervet oppe også siger, lær dem noget forretningsforståelse. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at de ved, at vi skal tjene penge. Og så skal de have en grundfaglighed, så de forstår, hvad det er for nogle processer, vi arbejder med i virksomheden. Og det kan faktisk godt udfordre uddannelsessystemet, men så i stedet for at prøve at få virkeligheden til at passe ind i uddannelsessystemet, så kunne det være, at vi skulle prøve at omkalfatre uddannelsessystemet. Systemet i dag uddanner just in case. Så vi hælder simpelthen ting på de unge mennesker fra en kant her, sådan lidt groft sagt. Og det kunne jo godt være, at vi skulle lave just in time i stedet for. Og så komme tættere på virksomheden og komme derud, hvor det her viden det skal implementeres. Så kan man også begynde at forme den lidt efter de processer, der er ude i de specifikke virksomheder. For det bliver faktisk en udfordring. Og det er jo rigtigt, at man kan lave en digital platform, som lærerheden siger. Men så simpelt er det jo ikke. Jeg har været oppe i en virksomhed og lavet en analyse her for nylig. Og Ty, som er sindssygt dygtig, og har investeret massivt i Industri 4.0-teknologi. Nu har de 1300 sensorer, der sender et 1-tal eller et 0 per sekund. De har ingen idé om, hvad de skal stille op med de her 0 og 1-tal. Men de er i hvert fald klar, at der kunne være penge i det. Så får de en IT-mand til at analysere det. Og han siger, at det er 0 og 1-tal. Og når vi sætter dem sammen, så betyder det stop eller gå. Det bliver vi jo ikke meget klogere af.